Jeg valgte billedkunst, fordi jeg altid godt kunne lide at tegne og være kreativ. Og så tror jeg bare, at billedkunst var det af de tre kunstneriske fag, der er på skolen, som sådan passer bedst til mig. Ja, jeg valgte billedkunst, fordi jeg godt ville prøve noget nyt, og så fordi jeg har hørt positivt om faget fra tidligere elever. Vi har tit noget teori i starten, hvor vi lige kommer ind bag på et emne, f.eks. farver eller kontraster eller rum. Og så kan det være, at vi har et modul, hvor vi arbejder mere praktisk og faktisk afprøver det her. Og så har vi faktisk også, vi har også haft en decideret et helt modul, hvor vi bare har siddet og tegnet. Det er meget varieret fra de andre fag, det er et hyggeligt fag, så det kræver ikke så meget fagligt. Jeg kan bedst lide det der med, at det bliver sådan prioriteret, at vi rent faktisk kan få lov til at være kreative i en gymnasiehverdag, som ellers er meget fagligt. Det er mega hyggeligt, og det er bare sådan det der med, at man lige kan få lov til at komme lidt bag om, hvordan du gør tingene. Hvordan du tegner, eller hvordan du lærer at male flot. Sådan, det er fedt nok, og det er hyggeligt, at det bliver prioriteret, at man kan få lov til at være kreativ. Altså, hun er mega sød. Jeg synes, Anne er mega sød. Hun smiler altid, når hun kommer ind i klassen og siger hej til os. Hun er meget engageret i undervisningen, og så hun prøver virkelig at få alle med. Ja. Hun er god til sådan at løbe klassen. Og går også selv bare sådan i farverigt tøj i en lyserød nederdel af en stribet trøje og sådan noget. Men det er meget hyggeligt.